Jeg har Jesper, og jeg har sådan en faldskærmsraket og sådan noget krudt heroppe. Jeg vil så lægge ned i min æske. Så vil jeg lige lægge lunden, så den stikker ud. Og det kommer nok til at sige, giver et ordentligt brag, tror jeg. Det burde det i hvert fald. Fuck. Den er i hvert fald smadret. For satan.